En af de gode historier om Bach, og der er altså rigtig mange af dem, men en af de rigtig gode historier er, at han gik hele vejen fra Arnstadt til Lübeck, en tur på 337 km, fortæller Google Maps mig. Det gjorde han for at høre sit idol Buxtehude spille på orgel. Da cellisten Ida Riegels hørte den historie, var hun ikke et sekund i tvivl. Den tur skulle hun også ud på. Men som cellist har hun så valgt at skifte vandreskoene ud med en cykel. P2 Puls inviterede hende med på en cykeltur, så hun kunne fortælle om sit sommerprojekt. Fedt. Ja, er du klar? Jeg er klar. Godt, så cykler vi. Yes. Mit navn det er Ida Riegels, og jeg spiller cello. Jeg er cellist og blokfløjtenist. Og jeg sidder her i en helt fantastisk ladcykel sammen med Thomas Winter Overby. Og det gør jeg fordi, at i juni måned, der skal jeg ud på en 445 km lang cykeltur med min cello op gennem Tyskland. Jeg hørte en historie om, at Bach som ung var gået 400 km, fordi at han ville mødes med Buxtehude, som jo var den tids store komponist og organist. Og han var altså så typen, der besluttede sig for at sige, jamen det kan godt være, der er 400 km fra Arnstadt til Lübeck, men jeg går. Jeg går til fods den der tur. Og jeg tænkte, er det rigtigt? Er det den Bach, jeg kender? Fordi altså, mit billede af Bach, det var ham her, sådan ret family guy og 21 børn og et par ryg på og sådan godt i stand, sådan som det der billede, portrættet, det meget kendte portræt af ham. Og så kunne jeg bare ikke få det til at passe med, at han skulle være gået hele vejen op gennem Tyskland. Men altså, da jeg fandt ud af, at det var en rigtig historie, så tænkte jeg bare, det vil jeg også. Jeg var jo nødt til at lave lidt om på planerne, og så besluttede jeg mig for, okay, jeg cykler i stedet for. Dansk cykelkultur, det er også noget godt. Jeg elsker at cykle, så jeg sætter mig på cyklen, og så kører jeg den der tur. Og så skal jeg da spille en masse koncerter med Bachs musik for fløjte og for cello i kirkerne på vejen. Og den der historie, den har jo virkelig rykket ved min opfattelse af Bach, fordi jeg troede måske, han var lidt mere sådan en hvad skal man sige, ærværdig herre, ikke også? Og så gik det op for mig, at han faktisk også var en ung rebel på et tidspunkt, som ville gøre alt for at udvikle sin kunst. Og det synes jeg er vildt fascinerende. Altså, var villig til at gå 400 km for at møde en, han vidste, han kunne lære noget af. Så det har også fået mig til at fortolke hans musik på en lidt anden måde, og lytte til hans musik på en lidt anden måde, og høre noget, hvad skal man sige, ildsjæl og noget ambition og sådan nogle ting i hans musik. Thomas Winter Overby havde cyklet en tur med cellisten Ida Riegels. Og på torsdag den 18. maj gæster hun det danske Goethe-institut i København og fortæller om projektet i Bachs fodspor. Hun spiller også udvalgte værker af Bach på cello og blokfløjte. Og så starter turen ellers med en koncert den 1. juni i Bachkirche Arnstadt. Og derfra går turen mod Lübeck. Og det er altså en tur, der er ikke 337 km, som Google Maps fortalte mig, men 445 km, når man er på cykel. Og i kirke undervejs spiller Ida Riegels så koncerter med Bachs musik for solo, cello og fløjte. Afslutningskoncerten er i Lübeck den 23. juni. En af de historiske Abendmusikkoncerter i Marienkirche. Så hvis man er i de tyske undervejs her i starten af sommeren, så kan man prøve at finde Ida Riegels og høre noget Bach. Og hvis man ikke kan vente, så kan man bare høre efter nu. Her er det cellisten Steven Isserles.